Danmark har en lang tradition med den meget populære pølsevogn. Men nu kan der være en ny dille på vej i danskernes køkkener, og måske også på gaden hos fastfoodforhandlerne. Maden, den skal dampes. Jeg synes, det kan i mange tilfælde være en fordel at dampe sin mad, fordi tit så koger vi jo både grøntsager og mange andre ting. Og problemet er, at der ryger både smag og væske ud i kogevandet. Men når du damper det, så bliver væsken og energien og næringen inde i selve det, du damper. Og det er jo selvfølgelig en stor fordel, vil jeg sige. Tim Vladimir kan her i sensommer finde sin Electrolux Taste Truck, hvor maden bliver tilberedt med damp. For ifølge Tim Vladimir kan damp gøre underværker for dine råvarer og bevare saft, smag, sprødhed og vitaminer langt bedre, end hvis du for eksempel koger din mad. Jordskokker, når du koger dem, så bliver de tit meget vandet i smagen, smager ikke særlig meget, og de bliver ret hurtigt bløde og smuldrer ud. Når du, som vi har gjort her, vi vakuumerer jordskokkerne og sous-vide dem i halvanden time på 85 grader, det kan du gøre i sådan en sous-vide dampovn, så bliver de stadigvæk fuldstændig, lad os kalde dem gennemkogte, men de har stadigvæk masser af bid og bliver ikke udkogte, og al smagen sidder inde i dem. Tager vi dem bare ud og rister dem af på panden, så er det nærmest en pommes frites bare på den helt gode måde, ikke? Ja, velbekomme. Det er i orden. Ja. Nej, nu bander jeg igen. Kan I bande? Det er et ordentligt stykke. Og så man kan høre, smager maden bare bedre, når den er tilberedt i en dampovn. Og det er der en helt speciel grund til, hvis man spørger Tim Vladimir. Når du kan dampe, så kan du gøre mange flere ting på en lettere og bedre måde. Det er altså brød for eksempel, det er jo alle bager store hemmelighed, det er, at de bager med damp. Du kan ikke få noget godt brød næsten, uden at der på en eller anden måde har været noget damp involveret. Vil du også hilse på Tim Vladimir og smage noget af det lækre mad, som han tilbereder i Electrolux Taste Truck, så kan du møde ham på Festens Dag på Rådhuspladsen i København den 10. september. Velbekomme.